Har han fået en lur, ham der? Ja, det har han. Han er sort. Det har vi alle sammen. Patrick, hvad er det, I ser? Det kan han ikke sige. Mor, vi skal køre i sådan en rød. Mor, vi skal køre i sådan en rød, og vi skal sidde op i træet. Hey, skal vi ikke op ovenpå? Nå, men det er jo ikke. Nå, det er jo ikke en dobbeltlæg. Ja, det er en dobbeltlæg. Olivias nye ven, Albert. Oh, look at it!
I can't hear you.